så prøver jeg igen. Jeg har egentlig tænkt mange tanker omkring at skulle starte min YouTube op igen. Og den her gang tror jeg, det kommer til at foregå på dansk. Det har taget, jeg tror det tager for meget overskud og energi at skulle gøre det på engelsk. Og så må jeg nok bare erkende, at det er jo ikke fordi, jeg bliver international. Bare lige sådan. Men jeg synes, det kunne være rigtig spændende at dokumentere mine planer og min træning, mit liv frem mod sæsonen 2025. Der er sket en masse ting i 2024, som gjorde, at jeg slet ikke kom til at race og træne og køre alt det, jeg havde tænkt, jeg skulle. Så derfor gik det lidt stå i det hele, kan man godt sige, også med YouTube. Og der var mange ting, der lige fyldte i stedet for. Så nu prøver jeg igen. Og jeg håber på, at det bliver rigtig godt, og at det bliver rigtig spændende. Så følg med, hvis det kunne have interesse. Og ærligt, så tænker jeg ikke, at indholdet det bliver meget anderledes, end hvad jeg havde tænkt for det her år. Det hele bliver på dansk. Jeg har tænkt mig at forsøge at lave videoer af nogle træningsdage. Sådan en rigtig day in life. Måske også med, hvad jeg spiser. Mine daglige rutiner. Og også nogle lidt, måske nogle challenges. Og sådan lidt, hvilket tøj bruger man som triatlet. Hvilket udstyr bruger man til de forskellige discipliner. Hvilket udstyr bruger jeg. Jeg har også planer om at lave sådan nogle gadgets, teknik, anmeldelser. Så det håber jeg bare bliver rigtig godt, og jeg håber, I tager rigtig godt imod det. Og igen, selv føler jeg måske, det bliver lidt cringe, for at sige det på godt engelsk. Men jeg synes egentlig, at det blev modtaget godt før. Og det her det er nok mere også noget, jeg gør for mig selv, fordi jeg synes, det kunne være rigtig fedt og rigtig hyggeligt. Men også skal lige prøve at passe på mig selv og ikke have for mange ting i gang. Og det kan jeg også mærke i en periode lige nu, hvor jeg er i praktik, og det tager bare rigtig meget energi. Så der kommer heller ikke super meget content allerede, men jeg vil prøve så godt som muligt. Også fordi, at den hverdag, jeg er i nu, den nyder jeg bare rigtig, rigtig meget. Og det tror jeg også på, at det er det, der kan gøre, at jeg står skarpere og står endnu bedre til 2025.